Femmer for fanden. Ja, der kan du godt komme ud. Og jeg har haft den Nej, samme. de eneste, der ikke kan komme ud. Jamen, der er kommet 5 ud der. Ja, dem har jeg fået ud med den her. Må jeg prøve? Nej. Men så havde jeg det samme til den om den. Kom nu, Francis. Og jeg ved ikke, om jeg har afhældt den. Og jeg ikke har Kom nu videre, Francis. Kom nu, mand. Det går Hold nu langsomt. kæft, mand! Kom nu, Francis. Jeg sveder nu! Du skal da ikke hjem, du skal da have den derom. Ja, du skal ud gennem... Du skal ud gennem hullet, Francis. Som en narfald. Det er derfor, der er revn i det her. Kom nu, Francis, ud med den. Jeg skal have den op på. Der er sgu da også revn i mig, men jeg siger ikke, de skal ud med den. Hvorfor kan den heller ikke komme ned her? Stik mig noget langt og skarpt. Okay, 2 sekunder. Den skal op og stå på Prøv at høre her. Hold da nu. kæft. Og lad mig gøre det. Jo, okay. Hvordan er det, du taler til din bedstefødte? Jamen, I bliver ved, mand. Ej, der er Kom nu fandme med, 3. Francis. Er der 3 dernede? Det minder om det der, jeg så på YouTube med aben, der prøver at få ting ud. Hvor er du dygtig. En tilbage. Er der en tilbage? Ja, den skal blive liggende. Ja! Du har vundet.